Socialrådgivningen har jo to hovedformål, og det ene det er at sikre, at de mennesker med MS og deres pårørende, som i dagligdagen lever i det her og udfordret af den sagsbehandling, de bliver mødt med i kommunerne, at der hjælper vi dem videre. Vi hjælper dem videre gennem konkret rådgivning. Vi hjælper dem videre ved konkret at forholde os til, om den sagsbehandling, de får, er rigtig eller forkert. Desværre ser vi jo, at der oftest er fejl. 7 ud af 10 sager, som socialrådgiverne hjælper med at påklage, som er i Ankestyrelsen, dem vinder vi til fordel for vores medlemmer. Der har Scleroseforeningen gennem mange år gjort politikerne opmærksom på, at der retssikkerhedsmæssigt er nogle problemer. Vi har fat ude i de konkrete enkelte sager i de enkelte kommuner, hjælper med at få skabt noget forståelse for, hvorfor det er vigtigt at sætte ind. I Scleroseforeningen er der 9 socialrådgivere ansat, og det der jo ville være super dejligt, det ville jo være, at vi var overflødige på et eller andet tidspunkt i nær fremtid. Desværre er de tendenser, vi ser jo, sådan rent, hvis vi kigger velfærdspolitisk, jo i en modsat retning, nemlig at det bliver sværere og sværere at få noget af det, som man har brug for at klare sin dagligdag. Men vi håber der på, og det gør vi altid, at tingene ændrer sig til det bedre. Men så længe der er behov for os, og så længe at vi har den store antal henvendelser, som vi har årligt hos os, jamen, så fortsætter vi jo selvfølgelig det arbejde, som vi laver og sørger for, at der er styr på tingene i det omfang, vi nu kan få indflydelse på dem rundt omkring.